Velkommen til Gaia TV. Jo, tak skal du have. Live fra KROP-SIND-ÅND HELSEMESSER i Aalborg. Ja. Og vi har besøg af Johncalmar Andersen. Velkommen til. Tak skal du have. Vi er meget spændt på at høre, hvad det er, du får arbejder med i din hverdag. I min hverdag? Ja, der arbejder jeg med klaviance og med hypnose. Ja. Og så med udvikling af aura og hvordan man måler aura og de ting. Og man kan sige, det jeg gør her på messen, hvis vi skal føre det ind, der tager jeg billedet af auraen, hvor at man måler auraen, så man kan måle chakrabalance. Man kan måle hele aurafeltet, det elektromagnetfelt, der ligger omkring kroppen. Og så kan man så se ud fra det, hvad er det for noget, der ligger, hvad er det for nogle ting, vi skal justere ind på, skal vi arbejde med os selv, så man finder ligesom sin egen indre balance og går hjem. Samtidig så med det nye her, vi laver, der får man også sådan en rapport på 12 sider, så man kan gå hjem selv og finde ud af, hvad skal man gøre. Ikke? Så udover min viden om klaviance, hvor jeg ser dybere ind, hvad ligger der både i organsystemet, jeg kan se ind igennem kroppen, hvad der ligger, og jeg kan se rygge, jeg kan se det hele. Ikke? Jeg har jo lavet det i 35 år, så jeg ser rigtig meget. Ikke? Det bliver jo bedre, og man bliver mere rolig med årene, men det handler om, det er, når folk beder om det klaviance og aurafoto, så ser jeg ud fra chakrabalancen, og så går jeg ind og kigger, hvad ligger der fra tidligere liv, og er der nogle af vores sjælevenner, altså vores familier, og som man kalder afdøde, dem der er gået bort, ikke? Som kommer igennem, og så åndelige guider og sådan noget. Så får jeg beskeder fra dem, hvad er det, der ligger klart og tydeligt, og hvad er det for nogle ting, vi skal gøre, så man bevæger sig ud på den vej, hvor man skal være i sit liv, så man får fat i den der power. Altså, jeg plejer at kalde det ens egen indre lyskriger, ikke? Så man sådan siger, nu bevæger mig den vej. Og der har min motto altid været sådan, vi der sidder her også, så vi må gå i spidsen og vise, nu har vi gået vejen, for at vi kan vise andre vejen. Ikke? Vi kan ikke vise dem lyset, før vi selv har været der. Så det er sådan, men ellers jeg arbejder med klaviance, det har jeg gjort i de der 35 år. Jeg er født med det, så det har altid været sådan. Det gør selvfølgelig også, jeg var ikke sådan, som jeg er i dag, levende og sådan noget. Der var jeg sådan en forsigtig, genert lille dreng, der lukkede mig inde og sådan lige skulle vende mig til det. Men som 25-årig, så brød det igennem, da mine forældre de døde med en måneds mellemrum. Så det gjorde sådan, at det var startskuddet til, at hele mit liv det ændrede sig. Så siden den tid har jeg lavet de her ting, ikke? Og ja, så mit liv bare gået den vej. Det er ligesom alt andet forsvandt dengang. Ligesom hvis man tænker på sådan et jordskred, hvor jorden bare glider ned ad bjerget, ikke? Og så vågner man op med noget helt nyt i sig, ikke? Men selvfølgelig har jeg kunnet se ting, da jeg var barn og sådan noget. Men jeg er blevet sendt rundt til psykologer og alt muligt, for at de skulle finde ud af, hvad der var galt oppe i knoglen på mig. Ikke? Men der var de fandt jo aldrig noget, så heldigvis jeg er født på det tidspunkt, så var jeg ikke blevet proppet med medicin, og man var lidt underligt. Så kan jeg det sige, ikke? Så det var fedt. Så det er sådan nogenlunde, så har jeg arbejdet med hypnose. Jeg lærte Henning Bergstrøm i en helt unge dag. Fordi at jeg var til en middag engang, sådan kort fortalt, hvor jeg havde mødt en sød pige, og været de der 28-30 år, og skulle hjem og møde hendes familie og sådan, så man sådan dengang var man altså min generation, jeg var nok den energi med sig. Men så sad jeg over for Henning Bergstrøm, og så skulle jeg have vist, så siger nu skal du kun fylde glasset halvt op i en tjener derom, fordi jeg ryster på hænderne. Det er sådan en medfødt side. Og så kigger han over på mig, og så siger han, jeg skal lige tale med dig i pausen. Så siger han, det er utroligt, du er så modig. Så siger han, det er virkelig, det er mere pinligt at have rødvin, det der skjorten, ikke? Eller dråbe, det skjorten. Så han tilbød mig at lave mig hypnose. Det gjorde han, så et fantastisk menneske. Han arbejdede sammen med Ali Hagemann og lavede en masse show sammen med ham. Så det var min indgangsvinkel til hypnosen. Så mødte jeg senere Jakob Stakose, som også var en kanon indgangsvinkel til de her ting. Men alt i alt, det altid ligge i mig sådan nogle ting at gå den psykologiske vej. Så jeg ville have været psykolog, da jeg var dreng, ikke? Men der fik jeg at vide, så skulle man læse længe, så jeg kommer fra arbejderklassen, det gjorde man bare ikke. Så mine forældre døde, så valgte jeg at gå i gang med det, og så endte jeg så som gestaltterapeut eller psykosocial gestaltarbejde og sådan noget. Så det er det. Sådan ser mit liv ud, sådan kort fortalt. Ja. Altså det skal vi sidde meget længe. Ja. Så det kan vi også godt, det er hyggeligt. Vi skal bare lidt kaffe ind og sådan lidt, ikke? Ja. Ja. Det vil sige, at du har jo mange ting og du har hypnosen, og du har også det her med, at man får taget aurafoto. Ja. Og hvad er den specielle grund til, at man får taget et aurafoto?
Det er sådan, men altså i dag, da vi startede med det i sin tid, var det jo bare et almindeligt Calmar-kamera, vi lavede det med. Og hvor man måler igen på et par sensorer, der måler, så skal man tage et billede af overkroppen. Det gjorde vi det for ligesom at vise det til folk, ikke? At det ligger. Jeg kan huske flere af mine gode kollegaer drillede mig med at sige, at det passer ikke, det kan man lave. Så jeg drillede dem nogle gange og siger, se lige på hende der, inden jeg åbner billedet. Når vi så åbner det der polaroidbillede, så var det samme farve, ikke? Så var det lidt flov. Så, men det er sådan lige, men bruger det sådan for at bevise, eller ikke bevise, men for at folk kan se deres energi. Og i dag er vi kommet så langt, så at folk ved godt, der er en aura. Vi ved det fra kirken, når vi ser billeder af Kristus og alt sådan noget. Så det er en naturlig del, der er der, og nu har folk fundet ud, jamen sådan er det bare. En aura, vi kan se reklamer i tv, aura-energi og alt det, der ligger i sig. Så der er så meget. Men grunden til at gøre det, det er også for folk, så de kan se, hvordan har jeg gjort mit arbejde. Mange de kommer her hvert år, når jeg er her, og får taget et billede for at se, hvordan ser det ud i forhold til sidste år, lige for en seance med mig og sådan, og så der er blevet rykket, der skal vi lige arbejde lidt mere og sådan. Så jeg oplever meget i år i hvert fald, at folk de har flyttet sig meget. Altså, det er en rigtig god energi i forhold til, altså sidste år også en god energi, men de mennesker, der har været, der kender mig, de har virkelig flyttet sig. Så man kan sige, man kan bruge det til rigtig meget at flytte sig på. Mange bruger at komme sådan en gang om måneden, og så få taget sådan en tur, og så lige få at vide, hvad sker der på I for Men er det ikke meget et øjebliksbillede? Nej. Det er godt nok generelt, man kan bruge det til. Det er der mange, der går og siger, det er ikke rigtigt. Det der, de tror, at arven er fiser rundt sådan her. Det gør den altså ikke, fordi så vil vi være sådan op i hovedet, og så i vores følelser vil være sådan her. Så det kan godt være, når man møder et menneske, man kan blive forelsket, så falder den over i en ny farve. Men der går måske en måned eller to sådan tilbage igen. Men ellers hvis vi to, som bliver forskrækket over en eller anden, der kan falde eller noget herude, så vil vi også slå over i de her røde farver, men i løbet af 10 minutter kvarter sådan tilbage igen i farveleje. Jeg lægger altid sådan blå-violet selv, og man kan sige, når vi så er inde og arbejder med ting, jeg kan huske, da jeg blev skilt, der prøver på at se virkningen af det. Der kunne jeg se, at de hårdeste 3 måneder, de første 3 måneder, de hårde i sådan en proces. Så man kan sige, på den måde, så auraen bevæger sig ikke så meget, som vi går og tror. Så det er sådan roligt, fordi ellers ville vi være sådan følelsesmæssigt. Fordi auraen har meget med følelser at gøre. Det er klart, at så står vi nu herude og laver en god handel med ham og Ole derude, ikke? Og så prutter lidt med prisen, når vi får det der til 200 for 150, så går vi ud og sådan lidt, ikke? Så er vi lidt orange i auraen, ikke? Så er det vendt, men så falder den tilbage igen. Så er der ikke noget med, at det er sådan styrket over, fordi så vil vi være helt stresset, altså vi vil slet ikke kunne holde os selv ud, hvis det var en underlig energi, så det er sådan, man ser det. Så det er et godt redskab? Det er et rigtig godt redskab. Især i dag med de nye målinger, også med det, vi har fundet ud af med at lave rapporter med det, så folk kan få nogle papirer med hjem og læse i. Man kan sige, okay, her skal jeg lige arbejde sammen med det til næste gang. Fordi nu er det ikke kun det ord, jeg har sagt, men nu er det også noget, der står på et stykke papir. Ikke? Og det giver, man kan komme hurtigere igennem med sit arbejde, og sit åndelige arbejde, altså udviklingsarbejde på det fysiske plan, også men på det åndelige plan, ikke? At man udvikler sig hurtigere. Også med den tid, vi er i, alting går hurtigt. Vi kan se det fra, hvis vi bare kigger 10 år baglæns med mobiltelefoner i dag og computer, og hvordan vi måler auraen, ikke? Det er helt anderledes, end vi gjorde det, da jeg startede i 99 med det. Ikke? Så tingene går rigtig stærkt, ikke? Så det er, altså, jeg synes nu, som tiden er, jeg kan se, nu har jeg en søn på 24, ikke? Og der er knald på, ikke? Altså, og når jeg spørger ham om noget med en computer, de er født med den, og min aldergeneration nu heldigvis prøver at føle sig godt med, ikke? Men altså, vi er bagud, ikke? Altså, og det er fordi tingene er gået så hurtigt, så de sidste bare 5 år kan man se, hvor stærkt det er gået, ikke? Så det er også, vi gør det også, fordi vi er nødt til at løfte vores egen energi, også i forhold til den omvæltning, der er i gang samfundsmæssigt og alt muligt andet. Ja. Jamen, så har du været i branchen i mange år, jo. Ja. Og man kan sige, den klaverjante side af det, det er så faktisk noget, du selv har videreudviklet, kan man sige, fordi du har haft det fra barns ben, at du har nogle specielle uddannelser. Til at lære mig det. Erfaring. Ja, hvordan gør man? Altså, det har været den hårde vej. Fordi det er en underlig. Jeg kan huske, da jeg startede med, at alle venner, de forsvandt. Ja. Alle forsvandt. Jeg tror, at der er en tilbage, jeg taler med i dag. En gammel legekammerat fra gaden af dengang. Og vi ses endnu og er sammen. Altså, han er så også gået ind i den her verden, ikke? Men ellers alle forsvandt. En ensom tid. Fordi det ikke står
Ja, dengang, det er jo 35 år siden, verden så helt anderledes ud. Det er i dag. Nej, så dengang kultur og alt muligt andet, hvis man kigger på samfundslag og alt muligt andet, så var det sådan lidt underligt, ikke, i forhold til, altså det var også det, mine forældre sagde, at du skal bare ud og have noget arbejde, så kan man tjene nogle penge. Ja, men jeg vil godt være psykolog. Men det. Så du var den eneste i jeres familie med de evner? Nej, min moster havde det også. Eller ja, hun døde i dag, men hun havde det også, og min søster har også. Altså det ligger i man kan se, generne ligger der, både min lille søster og min store søster og min mor, hende skulle man ikke narre. Hun vidste godt, når der var en eller anden galt. Det ved hun selv i dag, siger hun er på den anden side. Der går hun til min storesøster, når det er, og siger, nu er John ude at lave ulykke. Altså, det er ikke så godt, altså ikke sådan en ulykke på den måde, vel, men så kommer så kan min søster ringe mig op næste dag. Nu har mor været på besøg, hvad der har været ude at lave, ikke? Så det er sådan lidt stygt. Det har et øje med helt rundt i hjertet. Så selvom de er gået bort, så skal man huske, at de stadigvæk er hos. Det er en smuk og stærk energi, men også noget, der er overvindende, så man skal have fat i sig selv, når man arbejder med det. Det er ikke for sjov. Men skal det godt løbe af med en, det ser man også med nogen, ikke? Det løber af med, så de ikke har den der jordforbindelse med. Nu kan jeg godt lide sådan at kalde tingene, hvad de er, og blive stående på måde jord, ikke? Så det er også med gode ry, og også med ryg. Så du har aldrig fortalt det valg, du har taget i den her branche og arbejde med de ting, som Nej, det har været fantastisk. Altså, jeg runder jeg 60 her sidst i det her år, og det er, jeg tænker på, at det er, han har været fantastisk at lov til at gå. Ikke? Alle de mennesker, jeg har fået skubbet ud, kommet ud for at skubbe et skub i den rigtige retning, og også mit liv i det hele taget. Så hvis jeg satte mig ned nu, og det sluttede livet, så ville jeg også have gjort det godt. Jeg ville være tilfreds med det. Så det er ikke sådan, altså, så jeg er glad. Ja. Men der har også været pukler, men altså, sådan er livet nu, ikke? Så vi må tage det med, ikke? Der er nogle gange, så punkterer bilen, så må vi skifte dækket, ikke? Eller, sådan er det nu, ikke? Nogle gange falder vi og slår os. Sådan er det. Ja. Har du ellers noget her på falderæbet, du kunne tænke dig at fortælle om? En gang til. Har du ellers noget her på falderæbet, du kunne tænke dig at fortælle om? Nej, jeg synes, jeg har gået det godt. Jeg er bare humor. Ja, men altså, man kan sige det med, altså, jo, altså den udvikling, jeg vil godt lige sige sådan, at vi mennesker, der sker et kæmpe løft nu. Og det gælder alle lige meget, om vi ikke tror, eller ikke hvad vi tror. Så kommer vi med i det løft, der sker, og det vil sige, og det vi nok skal kigge på, det er det her med at begynde at holde noget mere sammen. Og det der mere communities, ikke? At finde ud af, hvordan kan vi være sammen. Der er mange ensomme mennesker, ikke? Så vi skal begynde at lave nogle communities rundt omkring, og nogle trailerparks og sådan noget, så vi begynder at holde sammen. For maden bliver heller ikke ved med at være der. Og så det hele det ophører økonomi, ikke? Og det hele. Så jeg synes, når du giver mig sådan et, så vil jeg sige, jamen lad os holde sammen. Ikke lad os stå sammen. Der er ikke nogen, der er bedre end nogen andre, ikke? Jeg arbejder med de her ting, der er en, der er god til at lave fliser og lægge fliser ude på vejen herude, så vi kan gå tørskoet, ikke? Og nogen er gode til at lave andre ting. Du er god til måske at strække en trøje, du er god til at sidde og snakke med mig, ikke? Og sådan skal vi respektere hinanden. Jeg vil sige, være lige, som vi er med hinanden. Og det kan man godt glemme nogle gange, at vi er lige alle sammen, ikke? Og det skal man lade være med. Vi skal respektere hinanden for det, vi gør. Selv ham, der sidder over på bænken og drikker øl, og lad ham nu være der. Det er hans valg, ikke? Så der er ikke noget til at sige nær. Der kan være sket noget i sådan en menneske. Han er der. Så lad os lade være med at være fordømt. Det er nok det største. Som er sammen. Vil du gøre dig mere synlig som behandler, eller har du et produkt, som verden skal kende til? Så har du nu muligheden for at markedsføre dig på Danmarks førende spirituelle online tv-station inden for sundhed og naturlige behandlingsmetoder. Derfor tilbyder Gaia TV dig nu muligheden for at købe et introabonnement for nye kunder til 995, hvor du får en 12-måneder markedsføringsperiode via Gaia TV's hjemmeside. Du kan se meget mere på GaiaTV.dk.